Hej, jeg hedder Howaida. Vi er flygt til Danmark for mere end 11 år siden. Det var krig i Irak. Vores børn på 7 og 9 år er danske. De lever i frygt for at blive sendt til Irak, hvor de aldrig har været. Vi burde, kan og vil arbejde. Hvornår må vi få opholdstilladelse, så vores børn kan få bo. Og tak.